December lidt hårdt. Goddag december. December. Okay, jeg løb hurtigt. Goddag december fucking hårdt. Jeg sidder og spiller på Ice Chat. Goddag december så hårdt. Se. Kunne du se? Det er det der kærestetingling, eller så. Kig. Den er 7, jeg ved ikke, hvad den anden er. Skal vi se, hvad der sker, hvis jeg hopper ned til dem? Jeg ved ikke, det skal klone mig. Ej. Prøv at se. Kig. Se, de sidder og løber efter hinanden. Er det ikke det crazy? Det er altså lidt crazy. Altså, det må I gerne give mig. Spiller du kun det? Nå. Det var alt for i dag, gutter. I må sove godt, hvis det er nat, og I må have en god dag, hvis det er dag. Vi ses!